Sådan her. Jeg skal lige høre alt det, du har talt om. Hvilken en af bøgerne står alt det i? Det har jeg forbigået i tavshed i mine bøger. Ja, hvad gør vi så? Ja, det var jo egentlig lidt ærgerligt. Jo, altså jeg har skrevet en bog, der hedder Martinus Darwin og intelligent design, ikke sandt? Og præsenterer, hvordan ser naturvidenskaben på udviklingen, og hvordan ser de religiøse med intelligent design på udviklingen, og hvordan ser Martinus på det? Og så har jeg skrevet en bog om Martinus og den nye verdensmoral, hvad det venter os ude i fremtiden. Og jeg har ikke skrevet ret meget om den her såkaldte apoforvandling. Men jeg er jo salgsmand, så har jeg jo en CD med mine 50 bedste foredrag. Og der findes så flere forskellige foredrag, der handler om apoforvandlingen. Men jeg har engang troet, at jeg skulle skrive en stor bog om bøn og en stor bog om apoforvandling. Men så i mit ydmyge hjørne er jeg kommet til at forstå, at det har Martinus jo beskrevet meget bedre, end jeg kunne gøre. Så det behøver jeg ikke at skrive om. Men netop den der med Darwin, fordi der er jeg biolog og naturvidenskabelig uddannet, der synes jeg, der vil jeg gerne prøve at bygge bro imellem naturvidenskaben og åndsvidenskaben. Så derfor følte jeg, at det var særligt inspirerende for mig at skrive den bog. Og Martinus og den nye verdensmoral handler også meget om dokumentation af ting rundt omkring Martinus og historiske forhold rundt omkring Martinus. Og så bliver det ligesom sådan en fælles faktor af, hvad har Martinus egentlig sagt om fremtiden. Men det her med polforvandling, det er nævnt på en 2-3 sider, så det er slet ikke nogen udførlig behandling. Men mange tak for spørgsmålet. Jeg er glad for, at du spurgte om det. Jeg vil også gerne spørge efter noget, for jeg føler, jeg er blevet mobbet lidt her i kaffepausen. Jeg ved ikke, altså jeg sidder her imellem to herrer. Vi plejer at være nogenlunde ens, men jeg har fået at vide, at jeg ikke er så langt udviklet, som de er på grund af... Ja. På grund af, at jeg ikke er lesbisk. Ja. Jamen, det er ikke dig, Bjørn. Men det kan man jo selvfølgelig sige, men man kan også sige, at hvis nu de mobber dig... Det gør de. Ja, men så kan det jo være tale om, at de ikke er så højt udviklet. Så står der 1-1. Ja, men i alle fald så... Ikke dig, Bjørn. Den mest generelle målestok, Martinus har for udvikling, for han taler altså jo meget om, at nogen er meget udviklet, og nogen er mindre udviklet. Han taler højt udviklet og primitivt osv. Og det skal man næsten også passe lidt på med, fordi det bliver meget... i dag opfattet som racisme og så videre, ikke? Men altså Martinus mener altså, at der findes forskellige udviklingstrin hele vejen fra planter, dyr og mennesker. Og for os mennesker, så er målestokken for ens udvikling, hvad man kan nænde at gøre mod andre mennesker, og hvad man ikke kan nænde at gøre mod andre mennesker. Det er sådan den absolute målestok. For eksempel, kan man nænde at spise kød? Kan man nænde at slå dyr ihjel? Kan man nænde at mobbe? Kan man nænde at skælde ud? Kan man nænde at stjæle? Kan man nænde at bruge vold? Kan man nænde? Altså, det er jo det, der i sidste ende bestemmer ens kærlige standard. Hvad kan man nænde at gøre, og hvad kan man ikke nænde at gøre? Men... Jamen, jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sige. Jeg skal jo nødt til at have ørerne i maskinen her. Nej, bare vent. Jamen, jeg tror også, jeg vil gerne udlægge det, som om det jo kun var godmodig drilleri. Men jeg vil sige... Da jeg læste biologi, så havde man sådan noget, der hedder en normal fordelingskurve. For eksempel, hvis man målte alle unge mænd på sessionen, ikke? Så viste det sig, at mænds højde er normalt fordelt. Det vil sige, at de fleste har en højde, der ligger lige omkring gennemsnittet. Der er rigtig mange, der ligger omkring gennemsnitshøjden, ikke? Og hvis du går 10 og 20 væk fra gennemsnittet, så bliver der færre og færre, så får man sådan, ligesom sådan en klokkeformet kurve, ikke? Der er meget få, som er meget højere, og der er meget få, som er meget lave. Det er sådan en normal fordelingskurve. Hvis du sætter ned og vejer hønseæg eller riskorn eller så videre og fører statistik over det, så vil du også se, at vægten af æg og riskorn, det er normalt fordelt, ikke? Mm. Og sådan vil jeg også sige, at hvis vi ser på de mennesker, der er på jorden i dag, hvordan er deres udviklingstrin, ikke? Jamen det er en normal fordeling, ikke? Der er utrolig mange ved gennemsnittet, ikke? Og jo længere du kommer fremad, jo færre bliver pionererne, og langt ud er der meget få pionerer, og langt ned i den anden ende, så er der også meget få, ikke? Så findes der her på jorden mange mennesker, som er heteroseksuelle, ikke? Og der vil jeg sige,
Jamen, jeg mener, at de heteroseksuelles udviklingstrin, de er altså sådan beskrevet ved en normal fordelingskurve. Og så kan man så tage alle de dobbeltpolige, de homoseksuelle, ikke også? Der findes også højere og lavere udviklet blandt dem, ikke? De vil også have sådan en normal fordelingskurve, ikke? Men jeg vil altså våge at påstå så, at de, der er homoseksuelle dobbeltpolige, deres gennemsnit ligger højere end de heteroseksuelle. Så gennemgående, gennemsnitligt, gennemsnitligt vil de homoseksuelle være mere humane. Men det, at man er homoseksuel, behøver ikke nødvendigvis, at man er højere udviklet end en heteroseksuel. Fordi, altså i den her normalfordelingskurve, de der kurver, de overlapper hinanden. Så det kan godt være meget udviklet heteroseksuelle, som er mere udviklede en primitiv homoseksuelle, så men altså jeg vil alligevel våge at påstå den påstand, altså at de homoseksuelle er gennemsnitligt mere humane og mere kærlige end heteroseksuelle. Ja. vil du gerne have mikrofonen? Jeg bare spørger, fisk den ind nu, Inge-Lise. Men man får et lille minusform oppe, så det trækker lidt fra. Hvis man kan minde om mobbe, så får man minus 1 i karakterbogen. Så jeg vil gerne altså så for at konkludere de spørgsmål. Man kan ikke sige nødvendigvis, jeg er homoseksuel, og du er heteroseksuel, derfor er jeg højere udviklet end dig. Nej, det var ligesom det den argumentation, han brugte. Ja. Ja, det er rigtigt, men sådan synes du da ikke, Bjørn. Jeg sætter mig helt uden for det der show. Ja. Ja, jeg skal lige høre om noget. Du talte om... Nej, det har jeg aldrig sagt. Kan du høre? Nej, vedrørende dyre, fra dyreriget og så til humanriget. Det er fordi, jeg kom til at tænke på en kvinde, som engang fortalte, at hun påstod, at hun kunne mærke undfangelsen af hendes barn. Ja. Har du noget at sige til det? Ja, hvorfor ikke? Ja, altså dels så indleder spørgsmålet, men noget der med dyreriget og det rigtige menneskerige at gøre. Men det, at man kan mærke undfangelsen, har ikke nødvendigvis noget med det rigtige menneskerige at gøre. Men Martinus er jo inde på, at allerede før ægceller og sædceller smelter sammen, der har man kontakt til det væsen, som skal inkarnere. Martinus har tegnet et symbol over det, symbol nummer 34, hvor han har tegnet et symbol over samlejet eller kønsakten. Og der er der så en mand og en kvinde, og så ser man, så det går sådan to lyskaster energi ud af følelsesenergi. Og de har så sådan et fælles område, og derfor siger Martinus så, at manden og kvinden, de har en fælles paringsaura. De har noget energi, som den anden ikke har, men de har alligevel noget energi, som lapper ind over hinanden. En fælles, altså det er jo noget, der holder dem sammen, en forelskelse. Han kalder det altså for, de har en fælles paringsaura. Og den fælles paringsaura, den tiltrækker et bestemt diskarneret væsen. Og inkarnationen sker ifølge Martinus, ifølge love for tiltrækning og frastødning. Når det er magnetisme og elektricitetslæger, så kender vi det her med tiltrækning og frastødning, ikke? Og den åndelige verden er også en elektrisk verden, så derfor sker der sådan en elektrisk tiltrækning, ikke? Men det vil så sige, at man har faktisk på det åndelige plan en kontakt til det diskarnerede væsen. Altså, så efter den seksuelle udløsning, så går det vist 12-24 timer, før de her langhalede sædceller har femret sig op til ægcellen og afgjort, hvem det kom først, ikke? Når ægceller og sædceller smelter sammen, så er barnets arveanlæg fastlagt, ikke? Men der er en kontakt allerede før de er smeltet sammen. Og så tror jeg nok, det er ikke sådan eksplicit Martinus har sagt det, men det er min egen overbevisning, at hvis der er meget stærke karmiske bånd imellem for eksempel moren og det barn, der skal inkarnere, så kan hun mærke det. Altså der er nogle kvinder, de kan mærke, det bliver en dreng, det bliver en pige, ikke? Og de kan måske mærke, nu er der kontakt. Det tror jeg gerne, man kan opleve. Og jeg kendte en familie engang, hvor først så var det manden, han var så indstillet på at få børn, ikke? Og den søn, der kom ud, at han kom til at ligne faren utrolig meget. Og så senere i ægteskabet, så var det moren, som fik et meget stærkt ønske om at få et barn, ikke? Og den dreng kom især til at blive knyttet til moren, ikke? Så det er der altså ikke noget til hinder for. Og så er det jo så med hensyn til psykisk begavelse og følsomhed, det kan være meget forskelligt. Så jeg synes, det må da være meget, meget muligt, at man kan mærke. Altså selve undfangelsen, ikke? Det er jo så
kan man sige, den proces, men det er også nogen, som kan mærke det ligefrem år før undfangelsen. Ikke? De simpelthen føler, at der er kontakt, der er en der derovre, der står i kø, eller der banker på, eller så videre. Det skriver Martinus ikke så detaljeret om det, men altså, hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Det kan da også godt være nogen af de små søskende. Altså, min nevø, han gik hele tiden og snakkede om lille Jens og lille Jens, og så kom der også en lillebror. Så kom han også, det hed Jens, ikke? Men altså, han fablede om den der lillebror i lang tid, ikke? Så jeg tror som også, at han, Martinus mener jo faktisk, altså, at børn, hvad flop til 3-4-5 års alderen, de er clairvoyant, eller de er lige kommet fra den åndelige verden, de har meget kontakt med den åndelige verden, og så bliver det efterhånden visket ud af forældrene og siger sådan noget pjat, og det passer ikke, og sådan noget, så. Men jeg vil nok tro, i almindelighed, så er måske nok moren, der er mest følsom for det, ikke? Men, altså, så kan du også lige have en røverhistorie. Ej, men det var det der med, i år i Rusland fik jeg sådan et svært spørgsmål. Jeg har sagt noget, og så ville hun altså gerne modbevise det. Jeg har sagt noget omkring, noget i den her retning, ikke? Og så var der så en kvinde, hun fortalte så i fuld offentlighed, at hun havde været sin mand utro. Nej, hun var i hvert fald forelsket i en anden mand. Hun var forelsket i en anden mand. Og når hun så havde samleje med sin egen mand, så tænkte hun på den anden mand. Hun koncentrerede sig meget på den anden mand. Og så fik hun jo så et barn, som så kom til at ligne ham den anden mand. Så, men i alle fald, så findes der love for tiltrækning og frastødning, ikke? Og der findes jo meget karma i familier, ikke? Det kan også godt være sådan, at der er en mor, som har været hård ved sin datter, ikke? Og det har været meget krig mellem mor og datter, ikke? Så mener Martinus, det er ikke slut. Altså, hvis der er uforløste følelser, enten af stærk forelskelse eller had, så mødes man igen, så er man altså karmisk bundet sammen, ikke? Så derfor kan man godt, og man kan blive så, kan man jo også omvendt det modsætte, at den der før var forældre bliver barn, og den der før var barn bliver forældre, og det kan også være søskende forhold, og så der er mange karmiske bånd. I forbindelse med det seksuelle, så skriver Martinus i Livets bog, bind 5, at denne forelskelse mellem to mennesker kan under tiden være så stærk, at et liv er ikke nok. Og han siger altså, at man kan faktisk være gift med den samme person 3-4 liv efter hinanden. Men så er der altså ikke meget seksuel tiltrækning i det mere. Så er det ikke ret meget spænding i det mere. Og så kan de eventuelt fødes som søskende. Fordi normalt er det ikke nogen seksuel spænding mellem søskende. Men han nævner det bare som en mulighed. Og det nævner jeg også bare for, altså, at der er altså virkelig karmiske forhold, eller kræfter af tiltrækning og frastødning, når man skal inkarnere, ikke sandt? Og nogle gange kan det være sådan lidt mere neutrale forhold, og nogle gange er det meget stærkt, især altså hvis det har været meget stærk kærlighed, meget stærk had, hvis det er meget stærk konfliktfyldt eller så videre, så kan det være ekstra meget energi på det, så man måske føler det som noget ekstraordinært. Men kan du fortælle noget om det der med, at man kan mærke i undfangelsesøjeblikket? Har du nogle erfaringer med det? Nej. Nej. Ja. Mikrofonen er herovre. Ja, jo, der er. I må eventuelt jo også gerne supplere med nogle associationer eller personlige erfaringer. Okay. Ej, til morgen formiddag kl. 10. Jeg har prøvet sådan en oplevelse af at blive fuldstændig badet i hvidt lys, ja. I selve undfangelsesøjeblikket. Ja. Så jeg har oplevet det personligt. Fuldstændig personligt. Ja. Altså også en personlig kontakt til en diskarneret. Ja. Ja, okay. Og hvor jeg ikke, altså det var slet ikke nogen plan om at der skulle barn til på det der tidspunkt, men jeg sagde at nu er jeg gravid, ja. Og det barn, det skal fødes. Ja, det er jo meget interessant at høre, ja. Men mit spørgsmål, det gik egentlig ud på, at jeg tænker sådan lidt i forhold til, nu du fortæller om det her udviklingsforløb. Hvordan har Martinus nævnt noget set i forhold til liv på andre planeter og den indvirkning ind på jorden? Altså også i forhold til parforhold, kan man sige, hvor der er jo lige pludselig, altså, at der måske er nogen, der inkarnerer ind udefra, uden nødvendigvis at have haft et darwinistisk forløb, ja. Ikke også? Altså, ja. Ja. Jo, det har Martinus udtalt sig om. Mm. Og
nu da der blev hentydet til mit bøger før, den der hedder Martinus og den nye verdensmoral, der har jeg prøvet at finde sådan det meste af det, Martinus har sagt om jordkloden som et levende væsen, ikke sandt? Og han har også tegnet nogle symboler over det, hvor han har vist et symbol, hvor den der masse, det er sådan et symbol, hvor der er masse cirkler. Og det er kloder på forskellige udviklingstrin. Nogle er store og små, og nogle er højere og lavere og udviklede. Så der går Martinus gældende. Jamen, der er myriader af kloder, ikke? Altså, vi er 6 milliarder mennesker på kloden, ikke? Jamen, der er måske også 6 milliarder kloder i vores nærhed, som også, så han siger, kloderne, de taler sammen. Og specielt, han siger ikke, han har ikke fortalt så meget om det, men han har specielt nævnt, at vores klode nu får undervisning i åndsvidenskab. Han højrestående klode. Altså, Martinus siger, om 3.000 år, så vil hovedparten af jordens mennesker her få et kosmisk bevidsthed, eller Kristus bevidsthed. Men der findes, han plejer ikke at bruge stjernebilleder, men han siger alligevel, i Mælkevejens centrum, der er jo 200 milliarder stjerner i Mælkevejen, altså 2 × 10^11 stjerner eller sole i Mælkevejssystemet, så der er rigtig mange at vælge med. Og der er en af dem, som jordkloden er i kontakt med, og denne jordklode består af en verden, hvor der er fysiske kristusvæsener. Det er altså en klode, som er højere udviklet end os. Det er for eksempel sådanne kloder, en Jesus eller en Buddha kan komme fra, altså gæster fra en højere verden, ikke sandt? De kommer så fra kloder, som er højere, men verdenslærer kan godt påtage sig sådan en opgave og gå ned og undervise deres yngre brødre. Men det foregår altså også af mental art, altså ligesom nu for eksempel Martinus kunne holde foredrag og undervise os eller sådan noget, så kan den her klode altså også holde foredrag og undervise den her klode. Og han siger, at det foregår så i form af en impuls. Der går en åndelig verdensimpuls ind over kloden. Og der sker jo også så meget på kloden i dag, ikke sandt? Det åndelige vokser, åndsvidenskaben vokser, men han siger, at det ville ikke være tilfældet, hvis ikke der havde været makrokosmiske kræfter bag ved det. Og det passer også ind i solsystemets udvikling, så det er virkelig store kræfter bag det her, ikke sandt? Og så siger han også, nu tager jeg bare sådan nogle forskellige brudstykker, han siger, at det findes kloder, som har et meget mere behageligt og vidunderligt klima end den her klode. Men der er vi ikke højt udviklet nok til at inkarnere endnu, fordi jeg er makrovæsen, og jeg kan behandle mine organer og celler på en god måde og på en dårlig måde, ikke? Og den måde, jeg behandler mine mindste på, den måde bliver jeg selv behandlet på som den mindste. Så det vil altså sige, at hvis nu, så siger Martin også, at der findes verdener, som er meget mere grovere og robuste, rigtig grimt klima, men der kan vi ikke inkarnere, det er vi for højt udviklet til. Så vi kommer lige præcis ind på den planet, hvor vi passer i udviklingstrin, ikke? Og vi bliver så født sammen med en menneskehed, hvor vi er omtrent på højde med. Og så har han også været inde på nogle enkelte eksempler på, hvordan man altså kan være nødt til at tage til andre planeter, og hvordan man kan komme ned på andre planeter. Jeg bliver nødt til at indrømme, at jeg er sportsinteresseret, og der ved jeg jo, så kan man rykke fra første division op i Superligaen, og man kan rykke fra første division ned i anden division. Og sådan er det altså også lidt her. Martinus har fortalt, at i tidligere tider på denne klode, ikke? Altså for 500 år siden, 1000 år siden, der var der meget højt udviklede mennesker på kloden, men de kunne ikke få åndsvidenskabelig undervisning. De var for langt foran deres fortid. De kunne ikke få deres permanent indvielse på den her klode. Så måtte de inkarnere på højere stående kloder. Det er ligesom, jeg kom fra en lille by der, så for at få realeksamen, så var jeg nødt til at tage til nabobyen, og for at få studentereksamen, var jeg nødt til at tage til Horsens, og for at få universitet, så var jeg nødt til at tage til København, eller sådan. Så er der altså også tidligere været nogen på den her provincielle planet, som faktisk var for højt udviklet til at kunne komme videre i deres uddannelse. Og de har så tidligere været nødt til at inkarnere på andre planeter. Men nu siger Martinus, nu er åndsvidenskaben inkarneret og materialiseret på den her klode. For den sags skyld er det ingen, der behøver at gå til andre planeter nu. Nu er kloden inde i sådan en udviklingsfase, at nu kan vi godt blive på denne klode og gå frem mod den kosmiske bevidsthed. Der er ingen hinder nu, men det har der været tidligere. Og så har han også været inde på, at på et tidspunkt, så vil der ikke være flere krige på den her klode. Men vi skal lære noget af krige, ikke? Og især de største krige, de skal jo lære noget af krige. Hvordan kan 2 slagsbrødre holde op med at slås? Ja, de må jo slås indtil de bliver trætte af det, ikke? Så hvor langt og hvor mange gange de skal slås, det ved man ikke. Men hvis nu på et tidspunkt, det ikke er mere krig på kloden, men der er nogle mennesker, som behøver mere krig for at komme videre i deres udvikling, så kan de ikke komme videre i deres udvikling på den her klode, fordi der er ingen, der kan påføre dem krig, der er ingen, der kan påføre dem en ubehagelig karma, så må de rykke ned i anden division. Og det kan også være mennesker, for eksempel i regnskovene. Jeg så en film engang, så sagde de, her i Sydamerika har der tidligere levet 4 millioner regnskovsindianere.
Nu bor der kun 300.000, ikke? Hvor er de gået hen? Jamen altså, de skal måske have 10 inkarnationer, 5, 10, 15, 20 inkarnationer mere i naturtilstand. Hvis de ikke kan få det her på kloden, så er det faktisk en fordel, at de bliver udryddet, ikke? Altså, selvom jeg ikke går ind for det. Så får de alligevel lov til at leve flere liv i deres naturtilstand. Men han mener så, at de naturmennesker i dag, som overlever mødet med civilisationen, de vil blive her, og de vil så gå sammen frem med menneskeheden, frem mod kosmisk bevidsthed. De vil så få en, hvad han kalder en forceret udvikling, altså en ekstra hurtig udvikling, og den foregår i forbindelse med, at de vil møde så mange smerter og lidelser og problemer i deres kontakt med civilisationen. Men selve teknikken og videnskaben er opfundet, så det vil de hurtigt kunne tilegne sig. Jeg hørte også om nogle af de der aboriginals, de der Australier der, når de kommer ind fra ørkenen og kommer på et autoværksted og sådan noget, så kan de lære ret hurtigt at reparere en bil eller sådan noget, altså sådan de tekniske ting der, når de er opfundet, så kan de ret hurtigt lære de der ting. Så det er bare sådan lige lidt strejflys, men der er millioner, der er milliarder af planeter. Og det er klart, at vi har fået noget ekstra tilskud, fordi i 1700-tallet var der kun 500 millioner eller 1 milliard mennesker på kloden, og i dag er der 6 milliarder. Så de er altså bare kommet et andet sted frem, og de nu siger, at der kommer ikke nye væsener. Vi er alle sammen evige væsener, men man kan flytte fra en planet til en anden planet. Og det kan jo også godt være, altså, at altså, Martinus siger sådan analog, altså man kan godt sige, at de enkelte mennesker, det er jordklodens hjerne. Så det kan være, at jordkloden skal have et vis antal hjerneceller for at få kosmisk bevidsthed, ikke? Men altså, Martinus har sagt, at jordkloden kan brødføde flere mennesker. Men om vi bliver flere, det har jeg lidt svært ved at være helt sikker på. Jeg mener, han har i hvert fald været inde på, at der godt kan blive væsentligt færre mennesker på grund af katastrofer og krige. Og denne faldende interesse for familielivet og interessen for kreative ting vil også medføre, at der kommer færre børn. Det har vi jo oplevet i de forrige århundrede, at i Danmark kom man under 2,0 barn per ægteskab, ikke? Kom ned på 1,6 og 1,9 og sådan noget, ikke? Så jeg kan ikke lige helt sige, hvor det havner på den her klode, når det kommer i balance. Men altså, der er mad nok til mange flere, end vi er nu. Hvis alle bliver vegetar, og vi fordeler ressourcerne. Når folk dør sult i dag, så er det ikke et udtryk for mangel på ressourcer, men det er et udtryk for, at vi ikke kan fordele ressourcerne på en retfærdig måde og på en ligelig måde. Men Martinus går ikke sådan ellers i detaljer med det, men han har været inde på, at jordkloden har været vred på en anden himmellegeme. Altså, men han siger, at klodernes liv er lidt mere af mental art. Vi mennesker, vi kan omfavne hinanden og gå en tur med hinanden i hånden i skoven. Jordkloden, den drejer bare rundt om sig selv og drejer rundt om solen. Den kan jo ikke røre ved andre planeter, så den er i den fysiske verden, men den har lidt mere mentalt liv, så klodernes liv imellem hinanden, ikke? Så er klodernes liv lidt mere mentalt. Vi er lidt mere fysiske i vores dyrerige. Jordkloden, den er også i dyrerige. Dengang der kun var planter på kloden, så var kloden i planteriget. Dengang der hverken var planter eller dyr på kloden, så var den jo i sit mineralrige, ikke? Så, men der har jordkloden altså haft en vredesudbrud med et andet himmellegeme, og det har den fået karma for. Den har fået en på singadusen, og det mener Martinus er årsagen til, at jordklodens akse er vippet. Så nu er den vippet 23 grader i forhold til lodret. Man må gå ud fra, da solsystemet blev dannet, at der var rotationsaksen vinkelret på baneplanet. Men det har så gjort, at der er mørke og kulde heroppe i Norden om vinteren, ikke? Og det har gjort, at mange dyr og mange mennesker er døde, ikke sandt? Og så kan man så sige, mener Martinus, jamen, så er det jo jordkloden, den har jo mishandlet sine mikroindivider lidt, ikke? Og det er også det, vi gør, når vi bliver syge. Vi er jo på en måde selv ansvarlige for, at vi bliver syge, ikke? Og på den måde, så har jordkloden så også været ansvarlig for at skabe dårligere forhold for os mennesker. Men Martinus mener alligevel ikke, at det er nødvendigt, at aksehældningen bliver rettet op, fordi vi har overvundet den gene, altså hjernecellerne af menneskene. Nu har vi elektrisk lys, og vi har varmeelementer, og dejlige vinduer, huse og flyvemaskiner. Og så nu har vi egentlig overvundet de uheldige virkninger af aksehældningen. Martinus ser det nemlig sådan, at det faktisk kun er 3.000 år til, at menneskene vil blive fuldkomne. Det er meget, meget kort tid.
Der er selvfølgelig en lille opbremsning af jordklodens rotation, nogle få mikrosekunder per år. Og, altså, det er muligt, at det vil forandre sig lidt, ikke? Men altså, ud fra den mekaniske fysik, så skal der komme en impuls udefra for at ændre på jordklodens omdrejningsmoment. Så der er ikke noget, der tyder på. Og han siger, at hvis netop den vil rette sig op, så vil det ske meget store katastrofer. Der vil komme nogle katastrofer på jordkloden, naturkatastrofer. Men de vil ikke være så voldsomme, så kloden skal invalideres af det. Altså hvis sådan aksehældningen skulle forandres, det vil være en kæmpe katastrofe. Sådan en grov karma skal jordkloden ikke have nu, mener Martinus, fordi vores jordklode er begyndt at få en undervisning i åndsvidenskab. Jordklodens indvielsesproces er følge Martinus allerede begyndt. Da menneskene begyndte at interessere sig for åndsvidenskab, så begyndte jordkloden at blive indviet. Altså, og så var der 1000 mennesker, og så var der 10.000 eller 100.000, der interesseret i det. Altså, så vokser det. Det bliver bare flere og flere mennesker, som bliver interesseret i åndsvidenskaben. Så jordkloden er inde i en indvielsesproces. Ikke? Altså om 3.000 år vil hovedparten af menneskene have fået kosmisk bevidsthed. Ikke? Og så vil altså også største delen af jordklodens hjerne, altså så vil kloden også have fået kosmisk bevidsthed. Men Martinus går ikke så meget i detaljer med navne på lande og præsidenter og stjernebilleder osv. Han tager det lidt mere generelt. Så da jeg opdagede, at han har talt om Mælkevejens centrum, så gav det et helt gib i mig. Har han virkelig været så specifik eller sådan noget? Men der er altså lige et par artikler, hvor han har henvist den der klode i Mælkevejens centrum. Han har også antydet, at pyramidebyggerne kom fra den planet, og at Keopspyramiden er bygget af højt indviede mennesker. Og det var der, da det startede med, at menneskene var modtagelige for en højere åndelig vejledning. Det er også sådan nogle af de små okulte detaljer, som Martinus er kommet med. Men vil man have mange af dem, så skal man jo gå til teosofien. Der er jo mængder af sådan. Så Martinus har prøvet at holde sig på det principielle og det generelle. Så derfor giver han ikke andre planeter navne og nævner ikke sådan. Men altså, i princippet, ja. Så kan man gå op og ned af i systemet. Men når vi mennesker fik, når hans medarbejdere troede for mig dem sig selv, at de var meget højt udviklet, så sagde han, ja, men alene det, at man er født på den her klode, er jo sig selv en betænkelig sag. Altså det, at vi er født normalt ind på den her klode, viser noget om vores udviklingstrin, ikke? Så er den selvfølgelig sådan lidt normal fordel, men altså, der er alligevel et stykke at gå endnu, når vi er blevet født ind på den her planet. Ja, værsgo. Jamen, jeg kunne godt tænke mig at spørge om det, du sagde om altså vores mikrokosmos, altså, og det, at vi bliver syge. Ja. På et tidspunkt fortælles der jo altså i den her klodes udvikling, jeg kan ikke huske, hvor mange milliarder år siden det er, der indtræder den store katastrofe, hvor at ændringen i iltindholdet forandrer sig markant, og 90% af alle arter udryddes. Altså, de dør simpelthen. Ja, ja. Og det gør jo så, at der sker en enorm ændring, så nu kan der, så der kan komme en plads til mere avanceret liv. Ja, ja. Men på den anden side, hvor man jo ud fra den betragtning siger, at det er et sygdomstegn på det tidspunkt. Ikke? Men kan sygdom ikke også være en forandring, der simpelthen giver plads til en højere bevidsthed? Jo. Også ud fra Martin. Ja, du tager sådan set fat i to temaer, kan man sige, både det med sygdom og med udvikling. Ja. Jo, altså det var en spørgetime, hvor Martinus blev spurgt meget direkte om truede dyrearter. Ja, men siger Martinus, jordkloden det er et levende væsen under udvikling. Og når jordkloden er et levende væsen under udvikling, så mener Martinus, der vil hele tiden være dyrearter og plantearter, der dør ud, og der vil hele tiden komme nye dyrearter og plantearter, fordi jordkloden er et levende væsen under udvikling, så det bliver justeret, ikke sandt? Og så er det selvfølgelig rigtigt nok, nogle gange, når nogle områder skal fjernes med sådan en kirurgisk snit, så kan det jo godt opfattes som sygdom, så sker det lidt drastisk. Der findes jo en, der hedder Velikovski, jeg har ikke studeret ham, men jeg kender nogen, der har læst ham. Han mente jo for 65 millioner år siden, at der var den der store katastrofe, hvor mange af dinosaurerne og så videre, de uddøde. Men sådan rent naturvidenskab, med hensyn til iltindholdet, så er det ikke forandret sig ret meget i hele klodens historie der.
Altså, det har ikke forandret sig, mens det har været dyr på kloden. Det ligger meget tæt på 20%. Ja, det er meget tidligere. Altså, det er mens der er mikroorganismer, ikke også? Men okay. Der er stadigvæk en meget stor mængde og meget varieret. Men så er vi milliarder år tilbage. Ja, så er vi milliarder år tilbage. Men det er rigtig nok, at altså, de her dinosaurer og øgler osv., de havde jo ikke så store hjerner. Og da de så kom af banen, altså kom væk, så kom der en masse små pattedyr. Og de fik jo en langt større hjerne, så det er klart, at det har været et voldsomt skift i jordklodens udvikling. Og det er også i dag, altså, når man taler om truede dyrearter, og dyrearter bliver udryddet, ikke? Det kan man jo se på med en vis beklagelse, specielt hvis man har et livs materialistisk livssyn, så er det jo en katastrofe, at de uddør, ikke sandt? Men altså kosmisk set, så kan man sige, at hvis der er en truet dyreart, der uddør, altså så fik den da endelig fred, så kunne den komme ind til en planet, hvor den kunne få gode livsvilkår, ikke sandt? Det er selvfølgelig lidt kedeligt at se, at den bliver trængt ud og uddør, ikke? Men det er for, at jordkloden skal videre sin udvikling, og den kan få lov at fortsætte. Og vi har ikke haft hele vores darwinistiske udvikling på den her klode, det mener Martinus langt fra. Vi behøver ikke at have været orme og fisk og krybdyr på den her klode. Vi har været på mange forskellige kloder i løbet af vores darwinistiske udvikling. Men altså, derfor kan vi jo godt være knyttet til jorden i en lang række inkarnationer, som mennesker for eksempel, ikke? Nej, det er jo det der med sygdom også. Det kan se lidt drastisk ud, når det bliver udryddet, ikke sandt? Men det er så... de skal ud på en eller anden måde. Men... Hvad tænker du på de vilde dyr? Jamen altså, ja, de vilde dyr, altså nu, hvis nu vi går det der 65 millioner år tilbage, der var der altså mange dinosaurer og øgler, nogle kæmpe store krybdyr, som havde nogle relativt små hjerner, ikke? Sådan nogle, det er jo sådan næsten nogle monster, ikke? De dominerede kloden, ikke? Når de dominerer kloden, altså hvad kan man sige, hvis dinosaurer dominerede kloden, så var kloden jo sådan egentlig en dinosaur, ikke? Altså i hvert fald kan man sige, hvis det højeste udviklet liv på en klode, det er fisk. Så er kloden egentlig en fisk. Eller hvis det næsten kun er vegetation eller planter på en klode, så er kloden jo faktisk en plante. Men Martinus, når du så er inde på det der med de vilde dyr, han har sagt, en gang, når vi bliver rigtige kristusvæsener osv., så skal vi ikke have nogle dyr, der er giftige og farlige for os. Så siger han altså, alle de for mennesket giftige og farlige dyr, de vil ikke inkarnere, når vi når frem til det rigtige menneskerige. Og han refererer til, at jordklodens åndelige legemer, altså så at sige jordklodens aura, den bliver en sådan art, så det kan ikke lade sig gøre, at disse dyr inkarnerer, men som du er lidt inde på, men døden må jo have en årsag, altså de må jo så blive udryddet på en eller anden måde, og måske altså alligevel ved lidt gift eller miljøforurening, eller hvordan det nu sker rent praktisk, ikke sandt? Men det, der ligger til grund for det, når de forsvinder, de for mennesket farlige dyr, så er det altså faktisk fordi, at jordkloden har fået en anden aura, den har fået en anden udstråling. Jamen, så kan det jo ikke nytte noget, at de højst udviklede mennesker, som bærer jordklodens højeste bevidsthed, så kan det ikke nytte noget, at jordkloden samtidig lader nogle... Det er næsten ligesom at tillade kræftceller i sin egen organisme eller sådan noget. Altså, og der vil jordkloden så altså kunne gøre sådan, at de ikke kan inkarnere. De kan ikke, af åndelig vej kan de ikke inkarnere, og de bliver så udryddet i form af sygdom eller katastrofer eller miljø eller de bliver udkonkurreret eller på sådan en måde. Så der tror jeg nu nok, vi er enige eller på linje. Ja, så er der lige en i en rød trøje. Ja, det er i kaffepausen, der talte vi om det med Darwin og om mennesket. Ja. Udvikling fra aben og frem til i dag. Og hende jeg snakker med, hun troede absolut ikke på den udviklingsvej for mennesket. Det var ret nyt for mig. Er det noget, du kan sige noget om? Ja, det er jo stadigvæk mange forskellige opfattelser af det, om man kan udvikle sig fra en art til en anden art, ikke sandt? Da Darwin kom med den der påstand i 1859, så blev det jo vild krig imellem teologer og biologer, ikke? Og de teologerne synes, det er jo noget af det mest forfærdelige, man kunne sige, at vi nedstammede fra dyrene, ikke? Jamen altså, sådan en statistik worldwide viser, at 50% af amerikanerne tror ikke på Darwin. Og det er altså, de er meget fundamentalistisk religiøse. Og jeg tror, i de muslimske lande er man nede på 30-40%.
Der er kun 30-40%, som tror på Darwin i de muslimske lande, ikke? Så altså det er klart, når man kommer i nogle lande eller nogle samfund, som er meget dogmatisk religiøse, ikke? Som siger, at Gud har skabt verden, som den er, ikke? Så tror man ikke på den kontinuerede udvikling. Men udviklingstanken er det bærende i Martinus kosmologi, og det er simpelthen så enkelt. Hver gang man har gjort en erfaring, så har man udviklet sig. Hver gang man har gjort en oplevelse, så har man udviklet sig. Hver gang man har trænet, hver gang man har øvet sig, så har man udviklet sig. Og der mener Martinus altså, at alle kan nok være enige om det inden for det nuværende liv. Så udvikler jeg mig ved træning og øvelse, erfaring og oplevelse. Men de bliver så lagret i form af talentkerner i overbevidstheden. Og de overlever kroppens undergang. Så det vil sige, at man bliver født med de talenter, man har erhvervet sig i tidligere liv. Og det er så Martinus' forklaring på, at udviklingen går fremad. Det er ikke bare i et liv, men hele den biologiske udvikling er baseret på øvelse gør mester. Det er Martinus' udviklingstanke. Men når man arbejder med en etlivsteori og materialisme, så kan man jo ikke tro på det. Men man kan sige, at når det bare drejer sig om Darwin og det religiøse, så er striden imellem, er der tale om en udvikling, eller er der ikke tale om en udvikling? Altså for eksempel fra en art til en anden art, ikke? Og der går Darwin absolut ind for en gradvis udvikling. Små, gradvise modifikationer gør, at den ene art udvikler sig til den anden art. Det er Darwins udviklingslære, ikke? Og det går Martinus også ind for. Martinus går ind for en gradvis udvikling. Det går Martinus ind for. Men hvad så årsagen er til den udvikling? Der er det jo så siger darwinisterne, at det skyldes kun tilfældigheder. I dag siger man mutationer. Udviklingen går fremad på grund af fejlkopieringer af DNA-molekylerne. Det er mutationer, og så er det, og motoren det er, at det er de bedst egnede, der overlever i kampen. Ikke? Så det er sagt en slags bevidstløs udvikling. Det er tilfældighederne, der fører udviklingen frem. Så er der nogen, der siger intelligent design. De siger, de vil gerne med videnskabens midler modbevise darwinismen, ikke? De vil gerne modbevise det. Og så prøver de at finde en lang række argumenter for, at det kan ikke være foregået i små, gradvise trin. Og et af de steder, man tager fat, det er blandt andet i biokemien. Altså, jeg har også selv læst biokemi, og man kan sige, at biokemi, det er cellens kemi. Og så er det så, man siger, jamen, hvornår opstod livet? Det opstod ikke engang, den første celle opstod, ikke? Jamen, hvordan opstod det? Jamen, det opstod ved en tilfældighed. Men så viser det sådan en celle, så skal der være kulhydrater og fedtstoffer og proteiner, og der skal være enzymer af den ene og den anden og den tredje og den fjerde og den femte, og alt skal være på plads samtidig. Altså hvis for eksempel man siger, at blodet det skal have 10 forskellige enzymer for at koagulere. Bare man mangler et af de 10 enzymer, så har man blødersygdommen. Jamen så kan de 10 enzymer, de kan jo ikke være udviklet gradvis. Alle 10 enzymer må være på plads, før de kan give en overlevelsesfordel. Så der er altså nogle argumenter, fordi darwinismen siger, at en egenskab kan kun føres videre, når den giver en overlevelsesfordel. Så kan det ene enzym ved en stor usandsynlighed blive dannet, det andet, og det tredje, og det fjerde, det femte, syvende. Men så længe der for eksempel bare er 9 enzymer, der er lavet, så giver det stadigvæk ikke nogen overlevelsesfordel. Og så vil de ifølge Darwin forsvinde. Så der er der nogle andre, der siger, nej, men der må simpelthen være en plan bag ved det, og alle ting, de skal være på plads, før det fungerer. Det er lidt ligesom en bilmotor, ikke? Bare der er én komponent i en bilmotor, der ikke fungerer, så fungerer hele motoren ikke. Sådan er det også i en celle, hvis der er et enzym, eller der er en fejl der, så fungerer hele cellen ikke. Så ligesom, jamen, det må jo være ligesom en bilmotor med en celle. Det hele må jo ligesom være udtænkt og være planlagt på forhånd. Og der mener Martinus absolut også, at ja, der er. Han brugte jo ikke det der moderne og intelligent design, men han talte om et visdomsrige, hvor alle organismer og celler og organer, alt var blevet planlagt, og så der findes en bevidsthed bag ved udviklingen, ikke? Og grunden til, at darwinister og så de religiøse har kunnet skændes i 150 år, det er, at begge parter har ret. Begge parter har ret. Det Darwin har ret i, det er, at udviklingen foregår gradvist. Og det, de andre har ret i, det er, at der er en bevidsthed bag ved udviklingen. Der er en mål. Der er en mål med udviklingen. Og der er også et formål med udviklingen. Altså en hensigt, en plan. Og det hele er gennemtænkt, ikke? Så begge parter har ret. Men der er det så ligesom, Martinus kan samle det og sige, det der i darwinismen, det er det rigtige, ikke? Og det der
i Bibelen. Martinus siger sådan set også, at det er sandt, det står i Bibelen. Han ser det bare symbolsk, og ikke så bogstaveligt. Og ikke så bogstaveligt. Men jeg tror, her i Skandinavien er det 90%, der mener, at Darwin er rigtig. Jeg mener, det er Danmark og Finland og Island og Norge og Sverige der, hvor der er flest darwinister. Så i katolske lande er det måske også egentlig på 80% eller sådan noget. Så det er sådan, vi er et af de steder i verden, hvor der er flest, der går ind for darwinismen, så at sige. Ikke? Men det er jo sådan meget materialistisk, at det beror på tilfældigheder. Altså, jeg er jo kommet i naturvidenskabelige miljø, hvis man så siger, jamen der er jo et mål med udviklingen. Ha! Det er dybt religiøst, ikke sandt? Der er en mening med udviklingen, der er en mening med livet. Det er bare religiøsitet, det kan vi slet ikke forholde os til. Altså, de forkaster fuldstændig, at der er et mål, en plan, en idé med udviklingen. Det kan vi ikke vide noget som helst om. Det er tilfældigheder, og så er de bedste egnes overlevelse. De tror selv, at de har en 100% materialistisk teori, men de snyder lidt, fordi man kan spørge, hvorfor vil nogle gener overleve? Hvorfor vil et dyr overleve? Hvorfor vil de overleve? Og der er Martinus siger, jamen det er en bevidsthedsegenskab. Vi har alle sammen et urbegær efter at opleve livet. Vi har alle sammen et evigt jeg, og vi har altså alle sammen en evig lyst til at opleve livet. Og det er åndeligt, det er noget bevidsthedsmæssigt. Vi vil alle sammen opleve livet. Og derfor kæmper de for at overleve. Men de tror, at de har en 100% materialistisk teori. Og grunden til, at darwinismens teori holder, det er fordi, at de griber fat i de bedst egnes overlevelse. Og de tror, at de bedst egnes overlevelse er et rent materielt fænomen. Det er det i virkeligheden ikke. Fordi det er jo lysten til livet, som er en evig åndelig bevidsthedsegenskab, der driver udviklingen frem. Men den motoren i al udvikling er ifølge Martinus opfyldelse af ønsker, længsler og begær. Hvorfor lever vi? Hvorfor fortsætter vi? Fordi vi har nogle ønsker og længsler, som ikke er opfyldte. Og han siger også ligefrem sådan næsten poetisk, uopfyldte ønsker, længsler og begær er de tråde, der forbinder den ene reinkarnation med den anden. Når vi dør og kommer over på det åndelige plan, det er så vidunderligt skønt, hvorfor skulle vi nogensinde gå ned i den her jammerdal igen? Jo, fordi at der er nogle ønsker, de kan kun opfyldes hernede. Og derfor kommer man tilbage med stor glæde for at få de her ønsker og begær opfyldt. Ikke? Og det er jo en helt anden forklaring for, hvorfor går udviklingen fremad. Det er fordi, vi vil opfylde vores ønsker, længsler og begær. Hvorfor bliver vi fuldkomne til sidst? Det er fordi, vi selv gerne vil være fuldkomne, ikke sandt? Og det er jo fuldstændig ud af darwinismen. Der er slet ikke noget bevidsthed, der er ikke noget plan, der er ikke noget formål. Og altså, jeg mener, hvordan kan fejlkopieringer være en drivkraft? Det er sådan helt, helt uforståeligt næsten. Men ja, det spørgsmål var, om man kunne forstå, hvorfor der var ikke nogen, der... Jamen, det er jo også sådan lidt en intellektuel interesse, om man er interesseret i darwinismen og de der udviklingsmekanismer. Men generelt set, så er det jo både inden for kristendom og jødedom og islam. Altså, jo mere fundamentalistisk religiøs man er, jo mere hælder man jo til, at Gud har skabt ting, som de er. Men jo mere intellektualitet og videnskab, der kommer ind i det, så begynder man at forstå den der gradvise udvikling. Så Darwin har halvvejs ret. Ja, det er en gradvis udvikling, men det er ikke døde tilfældige kræfter, der driver det frem, og det er ikke bare den der kamp, der i naturen. Der er helt andre mekanismer bag. Og de andre har så også halvt ret, ikke sandt? Ja, der er bevidsthed bagved det. Der er design bagved det, ikke? Men de tror ikke på, at man kan forandre fra art til art. Det var også det, jeg sagde til at begynde med. Vi er evig kosmiske rejsende. Vi er under evig forvandling. Intet forbliver det samme. Hvis man skal leve i al evighed, så skal man kunne opleve noget nyt i al evighed. Så derfor er livet jo totalt dynamisk. Livet består i en evig forandring. Der er også nogen, der siger om floden Ganges, det er aldrig den samme flod, der kommer. Det kommer altid nogle nye vandmolekyler, nye partikler. Det er en evig forvandling. Vi lever i en evig forvandling. Så hvorfor skulle vi være bundet til at være den samme art i al evighed, ikke sandt? Martinus siger ligefrem, vi har engang været atomer og molekyler, vi har været celler, vi har været organer, vi er organismer, vi skal blive til kloder, til solsystemer, galakser, galaksehobe, det er alt sammen levende væsener. Men vi kan ikke rigtig se livet op i galakserne, vi kan ikke rigtig se livet nede i molekylerne, men ikke desto mindre, så mener han, at vi vokser ligesom når man ruller en snebold. Hver gang man har rullet en snebold, så har man lagt sådan et lag til væksten, og sådan vokser vi altså også fra at være molekyler, til at blive celler, til at blive organer, til at blive organismer, til at blive kloder, til at blive solsystemer. Så det er sådan en evig vækst.
Ja, så får du lige en mikrofon. Ja, godt. Ja, nu, Tættere på. Tættere på, ja. Du startede med dit foredrag. Sagde du noget om, at for 100 år siden, der levede mennesker i ægteskab. Cirka 90% af mennesker levede i ægteskab. Ja. Og i dag, der lever vi 50% alene. Ja, sådan mener statistikken, okay. Har sagt. Så er det mit spørgsmål, det er, hvordan udviklet det vil være fremover? Jeg tænker op på, at Martinus har skrevet en del om det nye menneskerige. Han skriver, at i de sidste 10 i det her liv, det jordmenneskelivet her, der er sket en masse ting. Ja. Han har skrevet lidt, jeg tror det er Kosmos, jeg læste det en gang, hvor han fortæller, at 2/3 af verdensbefolkningen vil blive udslettet. Ja, så har vi sådan lige taget hul på et par forskellige emner. Ja. Ja. Jamen altså, ja. Jeg vil godt lige finde frem til, hvor står vi hen i dag? Altså, ja. I forhold til vores udvikling. Ja, men det er da også lidt af et paradoks. Man kan sige, at på den ene side udvikler vi os mod at blive mere og mere individuelle. Vi vil have vores eget, man vil have sit eget rum, sit eget værelse, man vil være selvstændig, man vil være individuel. Men ikke desto mindre bliver man mere human og kærlig. Man bliver mere interesseret i andre mennesker. Man vil have mere med andre mennesker at gøre. Og man vil få meget mere at gøre med mennesker, altså man kan sige det gamle, så isolerer man sig i familien, og så er det kun familien, der tæller det hele, ikke sandt? Og så har man ikke sin egen identitet, man har ikke sin egen frihed, fordi man skal leve inden for familiens snævre rammer, og man har ikke ret større horisont ud over familien, ikke? Så det nye bliver sådan set lidt dobbelt. Han er sådan beskrevet lidt med hensyn til boligforhold, så siger han, at i fremtiden så vil folk ikke bo i store byer, men de vil bo på store godser eller store paladser, hvor der vil være sådan, at man har sit eget. Man har sin egen lejlighed, sit eget sted at bo, men det vil være meget med fælles spisning og fælles arrangementer osv. Så på en måde, så bliver vi mere sociale. Vi får mere med mennesker at gøre ud over familien. Men alligevel bliver vi mere individualister. Vi vil ikke bindes i parforhold. Vi vil ikke bindes til andre mennesker. Man vil ikke have de her bånd. Man vil være fri. Og så man kan, ligesom, at man kan sige, man kan have mange forskellige venner, og så kan man ses med en ven, og så ses man en måned efter, eller 2 måneder efter. Det går der ingen skår i glæden af, fordi man er bare venner. Men hvis det er sådan et kæresterforhold og et ægteskabsforhold, så har man jo mere det her ejerforhold. Man er bundet. Så man, og på et vist tidspunkt, så er det jo ideelt at være i et parforhold, for det er det, man vil. Men mange lader sig skille, fordi de føler sig bundne. De føler, at ægteskabet er en spændetrøje, ikke? Så i fremtiden vil man altså være individuel og fri. Men det paradoksale er, at man vil alligevel blive mere social og have mere med andre mennesker at gøre alligevel. Så, jamen altså, Martinus har nogle gange refereret til noget, der står i Johannes-åbenbaringen, ikke? Og Johannes-åbenbaringen er der jo noget med, at mennesken skal deles i 3 dele, ikke sandt? Og sådan som Martinus har udlagt det, så mente han, at det handlede noget om, at en 1/3 af jordens mennesker skulle blive dræbt ved dommedag. Og 1/3 skulle blive såret og lemlæstet, og 1/3 skulle gå igen uberørt, ikke? Og vi lever jo så i det, Martinus kalder for dommedag, fordi det er ikke bare en dag, det er altså et par århundreder. Han sagde, at dommedag startede med 1. verdenskrig, og det er ikke færdigt endnu. Og han åbnede også mulighed for, at der kunne komme et par verdenskrige mere. Og nogle gange så siger han, ja, det skal jeg selvfølgelig forstå symbolisk, men andre gange så antyder han alligevel måske, at det kan blive tale om ret store tal. Han har tegnet et symbol, hvor han så også har inddelt menneskeheden i 3/3, ikke? Og den ene 1/3, den går helt fri af drabs og lemlæstelse. Og så er der altså 1/3, som bliver dræbt. Det er på en måde lidt mere noget at blive dræbt, og endda hvis man bliver dræbt på krigens 1. dag, fordi så bliver man ret hurtigt løftet over på det åndelige plan. Det er snarere værre at blive lemlæstet på krigens 7. dag, og gå resten af livet og være såret og lemlæstet osv. Så ja, altså man kan sige, at Martinus har udtalt sig sådan lidt løst om det der, ikke? Og Martinus' opgave er heller ikke at være profet, og man skal ikke bruge det hjemme. Martinus har sagt, at det vil komme, og så kommer det sådan, og så tror man på Martinus, fordi han har profeteret det. Martinus ville prøve at lave en åndsvidenskab, hvor han har nogle argumenter og nogle analyser. Når man gør sådan, så får de konsekvenser, når man gør sådan, så får de konsekvenser. Ikke? Så kan Martinus sige i dag, jamen når menneskene spiser så meget kød, som de gør i dag, dræber så mange dyr, som de gør i dag, når mennesker i dag går ind for oprustning, når de forskellige lande har partier, der stemmer for oprustning, og hvis man bliver angrebet
angrebet af andre lande, så vil man dræbe. Så længe vi i den grad kan dræbe dyr og er villige til at dræbe mennesker, så kan man principielt se, at der er mange mennesker, som har brug for noget mere kriseerfaring for at tage afstand fra krige. Men han mener som eksempel, de skandinaviske lande, der er skandinaverne gennemsnit så humane. Vi har ikke brug for flere krige, fordi der er ikke ret mange skandinaver, der har lyst til at dræbe i krig. Men der er mange mennesker på den jordklode, som stadigvæk godt kan dræbe for sin religion, som kan dræbe for sin land. Hvis de bliver angrebet i en krig, så er de villige til at sætte sit liv på spil for deres religion, for deres lands skyld, ikke sandt? Hvordan skal de lære at holde op med det? Jamen det er altså ikke andet end at gå erfaringens vej. Hvis man kunne tage en pacifist og så en soldat og stille dem op mod hinanden, så er det mærkeligt faktisk, at pacifisten er den, der har mest kriseerfaring. I løbet af de tidlige inkarnationer har pacifisten fået så meget kriseerfaring, at nu vil han ikke have krig mere. Men soldaten er måske kun midtvejs eller trekvart igennem. Soldaten, som stadigvæk kan gå i krig og dræbe, mangler altså stadigvæk noget kriseerfaring for at tage afstand fra det. Første verdenskrig producerede pacifister, anden verdenskrig producerede pacifister. Vietnamkrigen, Irakkrigen, hver eneste krig, så er der nogen, som siger, nu vil ikke i krig mere. Men der er stadigvæk mange, som stadigvæk vil i krig, ikke? Man skal også tænke på, at da 1. og 2. verdenskrig rasede her på kloden, var det jo nogle væsener, som var diskarneret og var på det åndelige plan. Det kan også være nogle af dem, der har brug for at få krige. Så må der jo komme flere krige. Så det kan man jo så sige åndsvidenskabeligt set. Så kan man se, når menneskene dræber så mange dyr, og de er så krigerisk indstillet, så kan man godt forstå, at der er brug for flere krige, for at lære, at de skal holde op. Men om det bliver en tredjedel eller hvor mange, det ligger sådan lidt over i den profetiske afdeling. Det skal man ikke hænge sig så meget ved. Og Johannes åbenbaring, jeg tror, det er der, Martinus har de der tredjedel fra, ikke? Meget i Bibelen er jo et symbolsprog, men muligvis bliver det så mange. Martinus skulle engang have sagt, at 1. og 2. verdenskrig, det var kun, hvad hedder det, forløber symptomer for det ville komme. Og der blev vist dræbt 50 millioner under 2. verdenskrig, så han har også åbnet mulighed for, at der kan komme krige, hvor det bliver dræbt flere. Han har også været lidt ind på, at det nok vil blive en lynkrig, men det er jo også klart, det bliver jo ikke med skyttegrave og med tanks og sådan noget som i gamle dage. Det bliver jo meget mere voldsomt med missiler og med bomber. Så det kan jeg ikke sådan helt besvare, det der med profetierne. Og nogle gange, når Martinus udtaler sig om krigen, så siger han, ja, det ved jeg ikke. Det må jeg ikke undersøge med min kosmiske bevidsthed. Jeg må kun lave analyser. Han måtte ikke undersøge personlige forhold og landets forhold og sådan altså profetiske ting. Men jeg tror, det kommer der og der. Og så mener jo folk, at Martinus har udsagt det med en meget stor sikkerhed. Men jeg vil sige, det han har sagt om, hvornår krigene skulle komme og så videre, hvor mange der skal dø og sådan noget, det hører lidt under den profetiske afdeling der, som ikke er baseret på åndsvidenskabelige analyser, så de der detaljer skal man ikke tage så tungt. Men altså, man kan godt se, når det er så meget morløst, så er der nogen, som skal have noget karma, før de tager afstand fra det. Man skal selv have blevet slået ihjel så mange gange, at man simpelthen ikke kunne forestille sig, at den anden skulle slås ihjel. Og vi skal alle sammen komme til Kristusstadiet, hvor så at hvis det står to med skydevåben, så skal man komme dertil, hvor man siger, jeg vil ikke skyde mere. Hvis du vil skyde mig, så kan du værsgo, men jeg vil ikke skyde dig. Altså det er jo det er ligesom Kristus gjorde på korset. Altså alle mennesker skal nå dertil. Før bliver der ikke fred på jorden. Man kan ikke skabe fred på jorden ved at forandre de andre, men man kan forandre sig selv. Man kan arbejde med at tilgive, og man kan arbejde med at forvandle sig selv til en pacifist, og så kan man ikke bidrage med mere. Men man kan bare se, at der er milliarder af mennesker på denne klode, som ikke er pacifister. Og så kan man så selv spekulere over, hvordan de skal blive pacifister. Og hvis det ikke bliver med verdenskrige, så vil der blive små krige i de næste 1000 år. Så skal der jo bare mange små krige til. Så man kan sige, altså hvis der kommer en stor verdenskrig, så kan det måske klares på 100 år. Og kommer der ikke en stor verdenskrig, jamen, så skal det måske 1000 år til det. Og det kan man sige, det er jo ind under den profetiske afdeling, om det bliver hurtigt eller langsomt. Men det er klart, at man skal have kriseerfaringer for at tage afstand fra krig. Og der er mange mennesker, som mangler flere kriseerfaringer for at blive pacifister. Det er der. Så var der, du har fået mikrofonen. Ja, det har jeg. Men du har næsten lige i sådan en lille sløjfe besvaret det, fordi du ligesom tog os alle sammen med. Fordi jeg ville have flettet ind, at det var ikke bare dem, der drager ud i krigen og dem, der trykker på knapperne, men vi er jo alle sammen så infiltreret i det gennem økonomien. Ja. Ja, men det fik du lige selv til. Men så kan man selvfølgelig også sige, altså, at der er jo også nogen, der siger, når man sådan regner på det, så er det jo flere mennesker, der er blevet slået ihjel af fattigdom end af krig.
Og altså at den økonomi, vi kører på jordkloden i dag, ikke sandt, er jo med til at skabe en ulige fordeling af ressourcerne på kloden, som gør, at mange dør i fattigdom. Ikke? Og Tinus har jo skitseret, hvordan vi skal få verdens forenede stater, hvor al privat ejendomsret skal afskaffes. Alle levende væsener skal eje en lige stor brøkdel af jordens ressourcer. Altså det skal blive en total retfærdighed på kloden, ikke? Og så verdensøkonomien er jo i virkeligheden en voldsom dræber. Altså hvad skal man sige? Altså havde vi haft en verdensstat i dag, så ville man have hjulpet helt anderledes i Pakistan end i dag, ikke? For nu har vi stadigvæk individuelle lande. Ja, men nu skal vi jo have en sparepakke her for at klare finansloven for næste år, og sådan har de forskellige lande, ikke sandt? Altså det bliver helt anderledes lagt op, når der kun er én økonomi, og det er verdensstatens økonomi, ikke? Og alle er fuldstændig lige. Så det er jo også en slags skjult krigsførelse med økonomien, ikke? Som gør, at de er rige. Sådan er det jo også på det private og i Danmark og på verdensbasis. Dem, der har pengene, giver jo ikke frivilligt afkald på dem. Og det er også ligesom sådan en sygdom, det skal gå lidt hårdt til, før de, der har pengene, vil give afkald på dem, ikke? Men det er klart, at også hvis politikken skulle regeres af videnskab, ikke? Så tror jeg, at folk vil sige rent videnskabeligt, at vi skal alle sammen have lige stor del af goderne, ikke? Og så må man regne ud, hvordan skal man bære sig ad med at fordele alle jordens ressourcer ligeligt, ikke? Og så vil man også til sidst videnskabeligt kunne regne ud, så bliver man nødt til at afskaffe kapitalismen. Man bliver nødt til at afskaffe den private ejendomsret. Men selvfølgelig må man gerne have 4 sæt sko og 4 sæt tøj og sådan noget, som ens eget, men ikke behøver at dele med andre. Men altså kul og koks og olie og landarealer og så videre. Martinus har også sådan lidt for sjovt jo sagt, ja, hvis det kunne lykkes at monopolisere solskinnet eller luftens ild, så kan man godt regne med, at man skulle betale for det. Så bare for at ånde ild, ikke sandt, så skulle man måske betale et firma i Japan, og hvis man havde lidt solskin, så skulle man betale et firma i USA. Men det er endnu ikke lykkedes nogle firmaer at monopolisere ild og solskin. Men det er lykkedes nogle lande at monopolisere guld og olie og jern og så videre, ikke? Og så kan de blive rige på de der ressourcer, ikke? Som jo i virkeligheden tilhører alle mennesker, som er født på jordkloden. Så Martinus har skrevet Livs bog, bind 1, 4. kapitel, et internationalt verdensrige under skabelse. Og der har Martinus så forklaret, hvordan at den fremtidige økonomi skal skabes, sådan så alle kan komme til at leve ligeligt og retfærdigt. Og sådan som det er nu, så er det faktisk altså også en måde at føre krig på, at fortsætte med markedsøkonomien. Markedsøkonomi er jo faktisk en slags junglelov. Den stærkeste har ret til at undertvinge den svagere, ikke? Og sådan er det også, de stærke økonomier har ret til at undertvinge de svagere, ikke? Det er sådan lidt kultiveret junglelov, men det er jo den stærkere, der har magt over de svagere. Jeg tror også nok, når jeg så en fjernsynsudsendelse, hver gang vi sender en dollar til Afrika, så hælder vi $3 ud af Afrika. Så vi tror, vi hjælper, men og det er de svage, kan ikke rigtig vægre sig imod at blive udnyttet af de stærke osv. Og Martinus mener, at det, der ligger i lovgivningen, det er, at man skal have en statsmagt, som skal lovgive for at beskytte de svage. Man siger for eksempel i lovgivningen, du må ikke slå ihjel. Det er for at beskytte dem, der ikke kan forsvare sig selv. Du må ikke stjæle. Jamen det er for at beskytte dem, der ikke kan passe på deres egne ting, altså, fordi der er nogen, der kommer og tager det fra dem. Ikke sandt? Så al lovgivning, det går jo på at beskytte de svage. Ikke sandt? Og det bliver jo så altså også verdensstatens opgave at garantere et sundt og et godt liv for alle mennesker og beskytte alle mennesker. Ikke sandt? Så derfor går Martinus ind for det, man kunne kalde for kosmisk kommunisme. Og han mente jo, at Jesus var den første og største og mest udmærkede kommunist, der har været på jordkloden. Og det nye testamente, det er i virkeligheden kommunismens evangelium. Den sovjetiske kommunisme kom lidt for tidligt, der var menneskene ikke helt færdige. De var stadigvæk noget magtsyge, så derfor blev det også et magtdiktatur. Men altså efter, man kan sige, en kommunisme efter de urkristne principper, efter Kristusprincippet, det vil blive fremtidens politik. Man vil hellere give end at tage, man vil hellere tjene end at blive tjent. Og med disse ord tror jeg, jeg vil sige tak for i aften, tak for interessen.